Hej, jeg hedder Monika Trabold. Jeg er 51 år gammel, og jeg er ved at sætte det aller sidste punktum på mit speciale. Jeg går nemlig på DPU og læser didaktik dansk. Det har jeg gjort de sidste 2 år, og jeg skriver speciale om lige præcis børnelitteratur, og det er humor i børnelitteraturen, og det er eksemplificeret gennem Ternet Ninja 3. Derfor synes jeg også, at det er oplagt at komme ud og arbejde lidt mere målrettet med litteratur på et børnebibliotek. Og derfor søger jeg stillingen hos jer, og jeg synes, at det var relevant at lave en lille videoansøgning, fordi at så kan jeg vise lidt mere af mig selv, end hvad jeg kan på et stykke papir. Jeg vil gerne søge ind på Rødovre Bibliotek og jeres vikariat for skolebørn, fordi jeg synes, at det er vigtigt med et bindeled mellem folkeskolen og folkebiblioteket. Jeg tror på, at vi sammen ved en fælles indsats kan løse den her manglende interesse for litteratur og for bøger, og måske i fællesskab få det vendt til noget læseglæde eller læselyst. Min baggrund er den, at jeg efter mange år som receptionist på et reklamebureau fik lyst til at uddanne mig til skolelærer, så det gjorde jeg. Og jeg har arbejdet som dansk- og kulturfagslærer de sidste 10 år på den samme skole, og jeg har undervist primært 5. til 9. klassetrin. Og nu hvor jeg har læst videre og beskæftiget mig med børnelitteraturen, så har jeg fået lyst til at fordybe mig endnu mere i det, også i mit arbejdsliv. Og derfor så synes jeg, at det både er relevant og oplagt at søge et vikariat, så jeg kan få afprøvet den side hos jer på Rødovre Bibliotek. Og jeg håber, at den her lille video har vakt jeres nysgerrighed, og at I får lyst til at bytte den her monolog ud med en dialog og kan mødes i virkeligheden.